for sådan en afmeldingsmelodi. Det er bare så godt. Skal vi lige spille den igen? Prøv lige at slukke igen. Kan du høre forskel? Det er næsten som om, jeg er lige måske en smule. Man har næsten lyst til at lægge sig ned bare og slappe af. Det er sådan helt sendagtigt. Ja, vi driver. Jeg er glad for, Søren, du vil tage med mig ud og køre i den nye Nissan Ariya her. Ja. Vi har ventet og ventet, og nu er den endelig kommet til Danmark, klar til prøveture. Og er du en af dem, der har fulgt interesseret med, så kommer her en fuld videogennemgang af den nye Nissan Ariya. Nissan Ariya, eller Ariya på godt jysk, er Nissans helt nye elbil, som skal tage kampen op med et hastigt voksende udvalg af elbiler. Den deler undervogn med Renault Megane Electric, men Ariya er både højere og længere, har mulighed for et større batteri og er noget mere rummelig. En større bil, det er en SUV, det er med med hurtigladning. Crossover. Ja, crossover hedder den. Det her er mere forbyrdet SUV, ikke, som man vil sige i dag. Vi læner os lidt op af SUV-segmentet, ikke? Jo, det gør man. Den har en god frihøjde. Ja, det har den. Nem at komme ind i. Fint udsyn her, ikke? Ja, lige nok det. Og lydsvag. Og gennemført. Ja. Hey. Altså gennemført er noget... super fine finesser. Når man sætter sig ind ind, så vil jeg også sige noget af det første, der lige popper op, det er gennemført. Ja, lige altså, det er lækre materialer, virkelig. Nissan Ariya har et tårnhøjt udstyrs- og interiørniveau, så lad os starte gennemgangen der. Først og fremmest er kabinen moderne opbygget og skiller sig også ud på flere punkter. Der er mange unikke detaljer. Ja, ja. De her to store skærme, også faktisk 12-tommer, er jo meget lige Kias nye curved skærme. Ja, der sidder sig også noget af det. Præcis. Der er flere, der begynder at have de her store skærme, der både breder sig fra instrumenteringen over i infotainmenten. Men det fungerer rigtig godt. Ja. Og så har du midterkonsollen her, nu ved jeg ikke, om det kan ses, men der er jo en lille knap, hvis jeg lige må komme over til dig her, hvor vi kan køre kontrollen frem og tilbage. Og det er elegant nok. Ja, for Søren, og igen nogle lækre detaljer omkring integreret i hvad hedder det, træet her, ikke? Hvor det også reagerer, når du trykker på det. Ikke? Det ligger i træet, det simpelthen. Integreret, der ligger knapperne. Ja, lige nøjagtigt. Og det giver lige en lille vibration, når man trykker, så man kan faktisk godt få, altså man får jo fornemmelsen af, at man trykker. Lige nøjagtigt. Det er også, det er også specielt, ikke? Hernede med fødderne. Ja, du har hele du har hele rummet hernede. Ja, lige nøjagtigt. Ja, det har jeg ikke set før. Nej. Og lidt lækkert lys dernede også. Det er jo det her japanske design, hvor... Ja. Jeg kan ikke huske, hvad de kalder det, men det er jo, de detaljer, der går igen, både på plastmateriale og i ret og døre og så videre. Og så også op ved højtalerne. Lige præcis. Det her, hvad hedder det? Alcantara. Det er så godt. Ja, det er sådan. Det er sådan noget, det har man bare lyst til at røre ved. Jamen, det er jo indbydende, og det er jo som at sætte sig ind i en lækker sofa nærmest. Ikke? Så er der en lille sjov detalje, den skal jeg altså også lige for elsket sidde og trykke på de her knapper. Det er den her, du kan åbne og lukke. Det er frækt. Tænk, hvad fuglen sker der. Ja, lige nøjagtigt. Og der har du netop til punkt eller telefon, eller hvad man nu vil lægge. Og faktisk kan man køre sådan en lille, computerplads, hvis man sidder og skal arbejde lidt, mens man holder pause og lader. Den er jo god, for du har jo netop lige nøjagtigt mulighederne for at lægge af, eller stille, eller sætte nogle ting op. Kører jeg den ned, og skal bruge tiden. Jeg gør bare det. Man har lyst til at køre den frem, og så videre. Man elsker de der ting, der bare sådan overraskende kommer frem. Lige præcis. Den vi kører i her er jo højeste udstyrs Evolve, og så er det med det store batteri på 87 kWh. Ja. Ja. Du kan også vælge Ariya i det lavere udstyrsniveau Advance og med et mindre batteri på 63 kWh. Med det mindre batteri yder den 214 hestekræfter, og med det større batteri 238 hestekræfter. Begge har et moment på 300 Nm. Rækkevidden lyder på op til 400 km med det lille batteri og op til 533 km med det store. Så du får de her cirka 130 km mere rækkevidde på det store batteri. Ja. Og der er der kunder til den lille også, men der er ingen tvivl om 9 ud af 10, det er jo det store batteri. Det vil de vælge. De vælger de fleste. Og så skal man selvfølgelig huske på en kold dag, der skal man trække 20-30% fra. Præcis. Det kan regne, der kan være mere rullemodstand, vind osv. Der er mange faktorer, der spiller ind på den her rækkevidde. Motorvejskørsel eller nemlig hastighed. Fuld oppakning osv. Jo, der er mange faktorer, der spiller ind på det. Men 530 er også i sin klasse en rigtig flot opgivet rækkevidde. Ja, for søndag.
man skal huske på nogle gange, at det kan godt være, at man ved at hæve batteristørrelsen, du får meget mere rækkevidde. Men du flytter også rundt på et meget tungere batteri. Ja, det gør du. Så lad os nu sige, at man i dagligdagen ved, at man kun, altså i langt de fleste ture, kun har behov for at køre under 50 km om dagen eller et eller andet. Så kan man måske godt snakke om, at det lille batteri sådan set er rigeligt til hverdagen. Ja, så kan det godt være, at man skal oplade lidt oftere, hvis man skal på en lang tur. Lignagtigt. Men så flytter man også rundt på færre kilo. Lignagtigt, og hvor ofte kører du sydpå? Uanset batteristørrelse kan Aria modsat flere konkurrenter lade med op til 22 kW på en almindelig AC-ladestander eller op til 130 kW ved en DC-lynlader. Samtidig har Aria en effektiv varmepumpe og elektronisk temperaturstyring, så batteriet har den rette driftstemperatur, når du skal lade, og dermed kan lade så hurtigt som muligt, selvom det udenfor er for koldt eller varmt. Den har jo 130 kW lynlader. Ja. Så kommer du i nærheden af sådan en, jamen, så er du op på i hvert fald halv fyldt batteri på under en halv time. Ja, lige nøjagtigt. Det giver ikke meget mening at bruge energien på at lade fra 80 til 100, for det tager lang tid. Det tager lige nok det. Så det er i det der leje mellem 10 og 80, man jo bare skal lægge. Ikke? Nemlig, og der er det selvfølgelig rart at have noget mere buffer i det store batteri. Præcis. Men hvis man til 19 ud af 20 af sine ture alligevel aldrig kommer i de der spids, hvor man har behov for det, så kan man i hvert fald godt argumentere for at spare pengene, og så vælge det lille batteri. Det mindre batteri. Præcis. Aria fås også med et såkaldt e-force firehjulstræk, hvor du så får 301 hestekræfter og fordobler momentet til 600 Nm, og så opnår du endnu en fordel. Med forhjulstræk, der må den trække 750 kg på andingertrækket. Ja, og med firehjulstræk, der er vi på 1500. Nemlig. Ja. Så det giver altså lige dobbelt op, så er du i campingvogn eller større lukket trailer. Lige nok. Behovet, så skal man op og vælge den. Så skal man have den med firehjulstræk. Man bliver rigtig hurtig dus bag rattet i Nissan Ariya her. Den er super let kørt og selvfølgelig også kvad dens elacceleration på elmotoren. Jamen så er det jo også en kvikkørt bil. Og samtidig så er Ariya her jo forhjulstrukket som udgangspunkt, og det er faktisk lidt utraditionelt. Man kan sige, at man er vant til en forhjulstrukken bil, så er der jo ikke noget unormalt i det. Det er langt de fleste. Men elbilerne, der er rigtig mange baghjulstrukne udgaver. Og det er Aria her altså ikke, medmindre du vælger en firehjulstrukken udgave. Jeg tror, hvis du kommer fra en bil med forhjulstræk, så vil du ikke tænke over, at der er nogen forskel i forhold til at køre en Aria. Men kommer du fra en baghjulstrukken bil, og måske endda en anden baghjulstrukken elbil, så er der altså en forskel, og det skal man selvfølgelig lige være opmærksom på. En ting er forskel mellem forhjuls- og baghjulstræk, men fordi en elbil er både tungere og accelererer voldsommere, så vil du også opleve en mere løsluppen bil i for eksempel vådt føre, end du måske er vant til. Og der kan den godt med forhjulstræk virke en lille bitte smule mere slingrende, især hvis du med en hård acceleration i for eksempel en våd vejbane vil fremad, jamen så kommer der noget mere hjulspænd fra hjulene ved en forhjulstrukken udgave. Det er i småtingsafdelingen, det er i ekstremerne, men der er altså en forskel. Så vil man have det fulde vejgreb, jamen så er det selvfølgelig den firehjulstrukne, man skal over i. Så er vi på himmelbjerget. Nej, hvad er det hyggeligt. Ja, ja. Det er skolerne, og det er pensionisterne. Ja, det er så godt. Og så også. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Søren og Hans. Ikke? Det er så godt. Den kører rigtig godt. Oh, ja, det gør den virkelig. Det gør den. Og den er jo lige så kvik, som vi kender fra de andre. Det er jo en... Ja, 7,5 sekunder, ikke fra 0-100, ja, hvilket er rigeligt til jeg vil sige, langt de fleste. Lige præcis. Og jeg vil sige, at ved det første over lyskrydset, jamen, så er du i hvert fald tæt på at... Ja, der er nogle elbiler, der er hurtigere. Ja, ja. Men det er også tit dem med dual motor, altså hvor der er firehjulstræk. Den er også hurtigere, den her. Præcis. Der er den nede på lidt over 5 sekunder, hvis man vælger den med firehjulstræk. Lige præcis. Aria fås kun i to forskellige udstyrsversioner, Advance og Evolve, med ganske få muligheder for ekstra udstyr. Fra begyndelsen er den utrolig veludstyret med for eksempel LED-forlygter, elektrisk bagklap og opvarmet rat og forrude. Og i Advance der får du stadigvæk to store 12-tommer skærme her med trådløs Apple CarPlay og Android Auto. Du får klimaanlæg, du får adaptiv fartpilot. Grundudstyrsniveauet er jo sindssygt højt. Ja, for sådan. Du får jo alt i sikkerhedsudstyr. Ja. Du kan ikke vælge noget til. Det er pro-piloten med adaptiv fartpilot, vejbaneassistent, den kan holde dig i vejbanen, nødbremse med fodgængerskendelse, det er der. Det er der. Åh, nu kommer der. Er det ikke fantastisk? Jo. Og prøv at høre, han bliver derinde med den advar lige og siger, hov, der var lige noget bevægelse. Det var faktisk imponerende, fordi der var noget hæk og noget. Ja, lige nok det her. Ja, præcis. Blindvinkelalarm, 360 graders kamera, trafikskiltegenkendelse, automatisk nødopkald. Alt sådan noget sikkerhedsudstyr er standard. Det er jo Nissans, hvad kan man sige, grund
grundig idé, at det skal du ikke overveje. Om, du skal ikke ud i et eller andet med, skal det med, skal det ikke med. Lige nok. Det du så får ved at gå op og i Evolve her, det er sådan nogle lækre creme ting, som når først du har kørt i den her Evolve, vil jeg sige, har svært ved at skulle undvære. Det er for eksempel det her lækre Alcantara-betræk i sidedørene og op i midterpanelet. Så er der også noget som 8-vejs indstillige elektriske førersæder med memory. Der er blandt andet fuld læder. Ja. Og der er ventilation. Lige nøjagtigt ventilation, ligesom der også er her, skal vi så sige. Ja, det er jo det, vi sidder i her. Ja, lige nøjagtigt. Det er jo en form for kunst. Det er jo ikke læder og læder. Nej. Men det er følelse. Men utrolig lækkert at sidde, og sæderne generelt er jo super lækre. Ja, det må man sige. Man får kunstlæder i stedet for stof. Ja. Og så får man den elektriske midterkonsol her. Ja. Og du får også det her med, at du kan køre det her lille opbevaringscomputerbord her frem elektronisk. Ja, ja. Du får også soltaget. Du får panorama-soltaget, ja. Ja, der kan åbnes. Og som vi kan lukke op. Ja. Den har også den her nye, det her nye bakspejl, er jo med i højeste udstyrsversion. Det er rigtigt. Det er jo rent faktisk et kamera, ja. Der sidder i bagruden og filmer bagud. Ja. Så du får fuldstændig ugeneret view bagtil. Man skal lige vende sig til det. Fordi man er vant til at have afstanden. Det er lidt mere levende. Ja, det er det. Ja, ja. Jamen, altså, du ved, du er vant til at have, nakkestøtterne til bagsæderne, eller bare bagruden. Ja, ja. Det der med, at du får totalt ugeneret. Ja, det er rigtigt. Det skal man lige ved. Men altså, det er jo fantastisk udsyn. Vildt klart kamera. Ja, det andet, men jeg kunne se, da bilen selv heroverfra, kan jeg sidde og følge med, og jeg kunne se, bilen der kørt bag os før. Jamen, det er jo knivskarpt, det billede, der kommer frem. Ja. Og jeg kan blive ved med at ramse udstyr op som elektrisk indstilligt rat, varme i bagsæderne, parkeringsassistent, Bose lydanlæg, intelligent nøgle, som husker førerens indstillinger af for eksempel sæde og infotainment, head-up display, opdelte blinklys og adaptiv LED-forlygter, der automatisk tilpasser sig vejen og modkørende. Så går du hele vejen til Evolve her, så får du altså bare lige toppet op på alle de her lækre designting. Omvendt er økonomien en vigtig faktor for dig, jamen så får du stadigvæk alt det, man ikke vil gå på kompromis med, sikkerhed og så videre, i den laveste udstyr. Så pas på med at sætte dig i den højst udstyret Evolve til at starte med, hvis pengene er små, fordi når først du har oplevet de her lækre ting, den har at byde på, så er det altså svært at gå på kompromis. Aria er noget større end sin platformsøster Renault Megane, og er også mere rummelig end for eksempel Qashqai, om end bagagerummet er en smule mindre, også end sine konkurrenter VW ID.4 og Skoda Enyaq. Den er jo knap 4,6 meter lang, og det er sådan meget lige dens konkurrenter Enyaq ID.4 og sådan noget. Ja, det er den størrelse. Ja. Så de runder den. Den runder lidt mere bagtil. Den er lidt mere coupé-agtig. Ja. Men det er også det, altså, som vi snakkede om i starten, det er jo det her crossover look, yes. Men igen, tæt på en SUV størrelsesmæssigt, men det gør ikke, at selv de høje på bagsædet, det er jo ikke pladsen, det går ud over som sådan, men den har det der dynamiske look. Ja. Stiller du den ved siden af en Qashqai, jamen, så kan du godt se, der er markant forskel det på de to. Størrelsesmæssigt ligger de tæt på hinanden, den her er lidt større, men rumligheden er meget større. Den er meget større. I Arian her, ikke? Også bagsædepladsen. Der er masser af benplads. Lige præcis. Og bagagerummet er også rigtig stort i forhold til, at der så også absolut er så meget benplads foran. Ikke? Når man sidder på bagsædet her i Nissan Ariya, så det første, man lægger mærke til, det er, hvor nemt det er at komme ind på bagsæderne. Med andre ord, så kan dørene åbnes næsten 90 grader, og det giver altså en rigtig nem indgang til bagsæderne. Derudover så er gulvet jo fuldstændig flat i sådan en elbil her, og det giver også lidt nemmere benplads her til midtersæde passageren. Og generelt så synes jeg, at bilen virker meget bred, så jeg vil faktisk ikke heller på en lidt længere køretur være bekymret for at sidde tre på min størrelse heromme på bagsæderne. Jeg er 186 cm, masser af luft foran knæene, når forsædet også er indstillet til min højde. Og så er der det med loftshøjden her, for der kan man godt mærke, at Aria runder lidt mere bag til, end nogle af konkurrenterne gør. Den her er lidt mere sporty bagende, gør altså, at der lige er lidt mindre plads heroppe over hovedet. Og for eksempel med mit stridthår her, jamen, så går det altså lige lidt imod loftet her. Hvis du vælger den i Advance,
hvor der ikke er glastag, så får du formentlig også lige 1 eller 2 cm mere luft her op over hovedet. Bagagerummet i Aria her rummer 468 liter, og det er, vil jeg sige, ganske acceptabelt for den her størrelse crossover SUV. Det er ikke helt lige så meget som nogle af konkurrenterne, men det er jo også fordi, at den runder lidt mere bagtil her, og det er jo det sporty design lidt på bekostning af praktikken i bagagerummet. Man kan opdele her. På den her måde så flyver indkøbsposerne ikke rundt i hele bagagerummet, og man kan også bare lægge bundpladen ned her, og selvfølgelig også den inderste, og så får man noget mere bund i bagagerummet. Skal du have en barnevogn osv., så er jeg ikke sikker på, at du undgår at tage hjulene af. Og så kan jeg også lige nævne, at det her det er literne, du får. Der er ikke noget frunk om foran med lidt ekstra liter. Nissan Ariya giver en jævn og meget behagelig køreoplevelse. Den er hverken for blød eller for hård i undervognen, og er samtidig utrolig lydsvag på trods af sin crossover størrelse. Læg mærke til lyden. Læg mærke til, hvor lydsvag den er. Ja. Og det er også det, journalisterne siger, at den er utrolig lydsvag. Ja. Og, altså det er en elbil jo generelt, men den her er særlig lydsvag. Ja, den er nemlig, der er lige kredset for lidt mere, hvad det angår. Ja, vi ligger og kører med de store 20-tommer fælge. Lige præcis. Det er altså noget af en... Ja. Dækkene betyder meget. Hvordan er vindmodstanden på bilen generelt, ikke også? Jo. Hvis du vil have en Ariya i fuld køremæssig kontrol og masser af trækkraft til campingvognen, så kommer du ikke uden om firehjulstrækket. Men er du vant til en forhjulstrukket Qashqai, så bliver du på absolut ingen måde skuffet i en Ariya. Og det er selvfølgelig det, Nissan satser på, at de mange Qashqai-kunder vælger en Ariya, når de skal køre ren el. Og er du stadig en smule skeptisk over den elektriske drivlinje, så tilbyder Nissan heldigvis en ganske pæn garanti. Der er 3 års garanti på Nissan, det er der på mange af de andre ikke. Der er 5 års garanti på alle de elektriske dele, der er 8 år på batteriet. Så der er noget garanti at tage af. Nissan er gået all in med Ariya her, og det er også, kan man sige, tiltrængt på en eller anden måde. Man kender Leaf, den er altså mere end 10 år på banen. Så noget nyt skulle der ske på Nissan på elbilsfronten. Modsat kan man sige, så kommer de jo med over 10 års erfaring fra Leaf, der er en af Europas og verdens mest solgte elbiler. Så der er rigtig meget know-how, der kommer med over i Ariya her. Jeg tror, der er rigtig mange, som i dag kører i en Qashqai, og er klar til at tage skridtet over i en elbil, for hvem at Ariya her selvfølgelig så er det oplagte valg. Så det bliver rigtig spændende at se, om de mange tusinde Qashqai-ejere i Danmark også er klar på at gå over i en Ariya. Der er selvfølgelig nogle store konkurrenter på markedet, ID4, Skoda Enyaq osv., som på nogle punkter er mere rummelige, men altså heller ikke er nær så veludstyret og slet ikke med samme interiør, kvalitet og fornemmelse, som Ariya her har at byde på. Det kan godt være, at et prisgæld for Ariya her på plus 450.000 for udgaven med det store batteri lige umiddelbart kan virke en smule skræmmende, så skal man bare huske på, at Ariya her har rigtig, rigtig meget udstyr, og vælger du den i Evolve-udgaven, så kan du stort set ikke vælge mere udstyr til. Du kan vælge nogle 20-tommer alufælge og noget premium metallak, men altså har det alt i udstyr. Det skal man huske på, når man sammenligner med ID4, Enyaq og så videre, andre modeller, hvor startprisen ganske vist er lavere, men inden du får bygget de pakker på, så du er op i samme niveau som Ariya her, så er du mindst i samme pris eller mere. Så det skal man bare lige have i mente, når man laver sammenligning med konkurrenterne.